Halløj, og velkommen til for anden gang, faktisk, det ved jeg så ikke. Jeg har lige siddet og optaget et video, spillet sådan cirka 2 timer i det her Rags to Riches i Solosquad. Og det lykkedes til sidst, ikke så det sådan en action-packed game, jeg fik 7 kills, men ja, det var skuffet. Og så vinder jeg simpelthen. Og så skal jeg til at redigere, og så... Ja, så har den ikke optaget min mikrofon. Oh my god. Så vi må jo i gang igen. Det bliver jo lækkert. Mig der allerede er små tillid nu, fordi at alt det er mistet. Nå, sådan er det altså. Det er det, der sker nogle gange. Det er min egen skyld, at jeg ikke lige tjekker igen, inden vi går i gang. Om den registrerer eller ej. Nu sidder jeg og kigger igen. Nu virker det. Men jeg har simpelthen problemer med Fortnite. Der er simpelthen skrevet en video i går, men da jeg så til at optage det, så det laggede rigtig, rigtig meget. Ja, det er ligesom, at den gør det hele tiden, sådan de første par games, og så stopper det lidt i løbet. Jeg ved godt, at det er måske meget normalt for andre, men det er ikke sket mig før. Og jeg har så spurgt også Bimse, og han siger også, at det lægger hævlen til, der har ind og klaret sin daily challenge i Team Rumble. Jeg må prøve igen. Men jeg har simpelthen fået det her skin, og det betyder, at jeg er kommet i 220. Jeg behøver faktisk ikke klare mere det her. Jeg behøver ikke grind med den her sæson. Nu er det ved slut om 9 dage, der kommer der event. Det er lidt spændende. Men det betyder simpelthen, at jeg har fået alle de her styles her. Ikke her. Det er der, de er. Til de forskellige skins. Alle sølvstyles og guldstyles og de her hollow rainbow styles ting. Så det er meget nice. Men ja, jeg må jo prøve igen så. Gå ud fra det. Jeg havde også nogle gode momenter i det her. Ja, det er jo fandme uheldigt, det er det altså. Men jeg har fundet strategien i det. Det er jeg sådan gik og fandt ud af. Det var, at jeg skal hotdrop, fordi så er der mange mennesker, som jeg kan nakke. Og så skal jeg egentlig bare have shotgun og AR i mit inventory, sådan at det er kun dem, der bliver upgradet, og jeg ikke får en bedre SMG eller et eller andet. Men som sagt, ja, jeg vandt, men det får jeg aldrig se. Så det er bare ærgerligt. Så vi prøver igen, og man så vinder den her gang. Det ved jeg ikke, det håber jeg, men hvis jeg bare får sådan nogenlunde placering, så er jeg også fint tilfreds. Og nu virker mikrofonen. 1, 2, 3 test. Den virker skide godt. Lad os komme i gang. Yay. Så er vi sgu igen da. Shit. Jeg håber bare igen. Det er bare lige fordi det er første par games. Der var lige et par klip af mig, der... Ja, der lød lidt med en boogiebombe, og havde det rigtig sjovt over det. Og så det lige vandt. Klippet jeg lidt hurtigt ind. Og så mækker lyd på. Sådan er det altså. Jeg vil lige vise det alligevel. Bare sådan, hvis folk nu ikke tror på mig. Og ud af det, så var der en masse klips af mig. Det er så ikke taget med. Men som af mig, som brokkede mig lidt over, at jeg ikke fandt noget skjold. Fordi, ja... Jeg var blevet laser den SMG efter det boogiebombe kill. Eller boogiebombe kill, kan man godt kalde det, ja. Så jeg har løbet sådan rundt i 4 hus i pladsen, og fandt ikke noget skjold. Og du kan jo sådan generelt trend. Kæmpe mangel på skjold. Så. Jeg håber vi lige, at take 2 her, at det går lidt bedre der. Masser lidt. Og skud også. One shot! Fuck, det var det. Ja, så jeg skal lige have den pistol der. TOB. God start. Vi er igen med, at jeg mangler skjold og shotgun. Så sådan... Den gang der prøver jeg at lade mig brokke morte. Og så bare... Yeah. Positive vibes. Er det nær? Positive vibes. Okay. Ikke nok. Den er også stillet spørgsmål til i andet der. Det var, at i hver eneste lobby, jeg har set sådan cirka 10 af dem her nogle gange i en lobby, og det er det samme skin, det er alle sammen det der default skin. Er det en bug, eller... Er alle, der bliver defaults, bliver de bare til den der, eller hvordan fanden fungerer det?
Fordi det er den eneste default, jeg ser. Jeg glemte hotdog. Det bliver... Det bliver. Upgrade. Anden ting, jeg også lige skal sige, det er, at der er også nogen, der skriver det i min kommentarfelt. Jeg vidste dog allerede, havde allerede gjort det. Man kan få sådan en gratis wrap. Det er også det, jeg bruger her. En favorit wrap. Faktisk meget pænt. Hvis man, man skal bare melde sig til det der, eller ikke melde sig til. Man skal lave en bruger på sådan en app på din iPhone, eller din Samsung, eller hvad man nu har. Det hedder House Party. Og så kan man connect til Fortnite, og så får man sådan en wrap her. Og så kan man bare slette det der, den app der bagefter igen, hvis det er, man ikke gider have det. Så. Altså, det er jo gratis. Så. Why not do it? Super! okay. Au. Han er ikke bare en forbikamp der. Det må man give ham. Nå, er der andet, så skal prøve at løbe. Så folk, så er I lige sød. What? Okay, de var ikke søde ved mig. What the? Okay. Super. Big pumps. Big to. Ja, okay. Det er rigtigt. Og en skar også. What? Okay. Sådan her. Bare big pump. Okay, ja. Alle havde big pumps der. What the fuck? Okay, og en grøn pump. Ellers. Okay. Der var igen en masse af de der skins. Jeg har fået big pop allerede. Okay. Uha! Så er der big pump! Yeet! Hvor fanden du har ting af? That works! Vi lader bare ligesom det første skud også ramt. Kæft det loadout jeg har mig nu, hva? Det kan man ikke klare. Nå, gerne at det kunne have været meget pænere. Hvorfor jeg ikke ramme? Altså, hvad... Hvorfor kunne jeg ramme? What the fuck? Det var ikke kønt. Det... Klip! Oh. Det var lidt mere svært i et træ, må jeg indrømme, men... Ej, please, de ikke er et helt hold. Det ville være for meget. Nej, så one pump for mig. Nu er 2 AP. Det var et helt hold af 4. Ah, okay, så er jeg fucked, uanset hvad. Oh my fucking god. Selvfølgelig er det et hold af 4, og selvfølgelig one pump for mig og 2 HP. Han kommer til at gøre den. Jeg kan godt lide den reloader hver gang. Hun har skjold. Fuld skjold. Ja, yeah, selvfølgelig. Oh my god. Det var ikke engang for sammen. What? Nå, okay. Det var for det andet. Ej, du er nede den der sted. Så er der kun 4 mennesker lande. Kongehus. Simpelthen. Det er god start. Jeg skal lige en AR også. Okay, rammer mig mere. What the fuck? Jeg har mange ting. Ah. Hehe. Oh, okay. Ty. Nu er lidt den der.
Og så går han ikke. Men sådan der, så er det Big Bomb. Sådan. Jeg skulle måske have shaked, men... Oh. Endnu bigger pump. You love to see it. Simpelthen. Det er bare lækkert, det her. Thank you, thank you. Mange bare lige big shields, så er jeg simpelthen... Kørende, eller flyvende, eller... Hvad vi nu lige gør. Sejlende kan man også være. Så mange muligheder. Det er sgu lidt som om det der big shield, det er for genert til at komme frem. Så vi nubber lige de tønder herovre. Okay. Okay, der er mange, der får big bombs ret over det. Jeg tror, der er mange, der... Ja, der gør det samme som mig, det med, at de sørger for, at de der bombs, der bliver opgraderet, fordi det er så bare bedre. Det er det værd! How do they do it? Der er en der også, og der, og der! What the fuck? Dang, man. Hey. Nå, jeg fik en kister, fordi der var ikke nogen kister, så derfor ikke nogen match. Mega push vibes. Revenge me! Do it! Jeg skal ikke på en dans, jo. TNS-klan? Ej, jeg tror måske TNS-klan døde. Det var lige ved at ske der. Fuck, der er mange mennesker! Jeg har det stramt lige nu. Hvorfor optog jeg ikke min mikrofon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det må være en visual bug. Altså, det kan ikke være andet. Det kan ikke passe, at der er så mange, og kun det skin. Fortjent, synes jeg. Det synes jeg. Og der er sådan der pointeret på min video før, at hvad skal jeg nakke nogen? Så er du fortjent. Hvad skal jeg døre? Så er du fortjent. Og det kan jo godt være, at det har noget med det at gøre, men altså... Sådan er det jo lidt. Det synes jeg. Mange af dem, der har dem, ikke? Så tager jeg bare de mæste for. Og så vil du gerne... Okay, super. Og han glitcher bare igennem. Super. Og der har han mæst mere, selvfølgelig. Ja, super. Og han har skjold. Super. Super! Det er super! Oh my... Så der er simpelthen ingen mennesker her, eller hvad? Det gør Craig ikke lige en mega fed sted, men altså... Det var hot drop! Så er der Bixil der. Men det kunne også være fedt, hvis der var 100% chestborn spil. Og så har jeg haft et våben nu. Det har været lækkert. Nej, så er sniperen opgraderet. Jeg tænker, jeg kan nu få den ud, men den gad så åbenbart, at jeg lige blev hævet med dem, så er det pisset her. Og så den opgraderer igen. Okay, den blå pump der. Fint. Jeg stopper med at brokke mig. Hvorfor vil der... Lort sniper. Tak. Nå, okay, det var okay. Det var heldigt nok, at det er min pop. Ja, det kan jeg godt lide. Tusind tak. Okay. Og det er helt end. Okay. De har flere venner. Det er ikke så fedt. Der har jeg lidt håbet, at den opgraderede min pump, så den blev reloadet. For jeg tror måske, der kommer en flere mand nu.
Ja, det gør det også. Ja, nu kan vi låne igen. Jeg ved ikke, hvad der sker mere. Jeg kan ikke lide, jeg ikke med. Kæmper gamer moment, mand. Det der, det var... Det havde jeg ikke regnet med, at komme ud i livet. Det ændrer mig gerne. Puha, big pump to the rescue. Jeg kan godt lide, det eneste våben, der valgte at opgradere til guld. Det var simpelthen min, min sniper. Jeg kunne have haft en guldpump eller en guldskar, men så... Jeg skulle ikke have haft den her minut. Wait. Der er simpelthen ikke nogen fiskestang i den der, eller hvad? Skam. Et, der er kun to tilbage. Jeg har smidt min sniper. Det går, det er en fejl, men jeg tænker... Shockwaves... Så alligevel... Ja, det er godt. Jeg tager sniperen i stedet for. Det var meget godt at beholde sniperen. Jeg ved ikke, hvor den anden er her. Den ene sidder dernede. Og bygger et fort. Men er det bedre end mit fort? Nej, det tror jeg nok ikke. Men hvor den anden... Er det, han laver... Jamen altså, så kan du godt bruge lidt match på det der, det er fint mig. Og bruge lidt healing på det der også, det er også helt fint mig. Wait, der er noget at drikke det. En witch. Okay, jeg snakker om trækker i træk. Jeg går, det er nok ikke tilfreds med. Men hvor er den anden så anden? Okay. Åh nej, jeg ikke throw den her. Don't do it. Hallo. Han tager der. Det snakker vi aldrig nogensinde om det der. Aldrig. Det var kaldt en kæmpe forvirre. Den skulle jeg ikke. Så går jeg lige ramte ham den anden trækker, en trækker ikke, men ham det der skud, det skal jo ikke miste. Jeg har lyst til at være en good boy, så give ham windet. Jeg tror... Han er altså ikke en gamer, ham der. Okay, jeg prøver at pickaxe ham. Og hvis han så one-pommer mig, så er det fordi, han har fortjent at vinde. Ikke også? Han var fandme tæt på. Og det har også været fortjent nok, hvis han har gjort det. Det havde jeg ikke haft det dårligt med, så har jeg bare taget en anden plads, fordi... Han fortjente lidt. Han fik chancen der, synes jeg. Da jeg synes, det var... Jeg lidt bedt om at pickaxe ham, men jeg gav ham virkelig chancen, fordi jeg stod lige oven i ham, og han havde en big pump. Så, altså, ja, det bliver sgu ikke bedre end det. Det var så sådan en ok fight, jeg havde mod de her tre nede omkring Sorlid, hvor jeg somehow vandt. Jeg ved ikke hvordan, men det er sgu dejligt. Puha. Nu har jeg det godt igen. Det går fint nok, at den anden sesh der, den blev fucked på grund af min mikrofon. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid den hjertens gerne et like og abonner på kanalen. Og husk at være klar på eventet den 1. december. Det er sgu lidt spændende. Og når der kommer en sæson selvfølgelig. Kode køn i iShop, hvis I skal have Battle Pass selvfølgelig. Har jeg overhovedet min egen kode? Det har jeg. Okay, det står dernede nu. Jeg kan ikke lide den her nye shop. Den er lort. Men og jeg har så reklame, det må jeg nok lige sige. Nå, kan I bare have det rigtig, rigtig godt. Hej.